pizza. Fed trøje, du har på. Til din... Okay. I dag skal vi lave bage sådan en små pizza. Mini pizza. Og det gør man så på en meget bestemt. Ja, hvordan gør man det her? Man skal bruge en kagerulle. Og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 11 pepperoni. Pepperoni. Og så tror jeg bare, vi begynder. Og så skal vi også bruge det her. Og så begynder vi. Først bruger vi kagerullen, og så tager vi melen ned. Og så ruller vi med kagerullen. Og så lægger vi det ned, og så gør vi den anden vej. Shit! Okay, det der var bare for sjov. Så har vi lige lavet den lille kage færdig. Og pizza. Så hvis I har sådan en rund form, så skal I bare lukke dem ned et par gange. Et par steder. Og så har man faktisk næsten lavet sådan en lille kage. Eller pizza, kan man også kalde det. Og så har man lavet lidt af det. Og så er det faktisk bare tid til at skære. Så skal man skære nogle øjne ud. Og en mund. Så en lille bitte næse. Så er man færdig med den første. Så er det tid til den næste. Den bliver lidt noget andet. Og der skal nemlig blive mere af det her. Så gør jeg nemlig sådan her. Sådan her. Så er vi færdige med den næste. Den skal bare trykkes lidt ned. Og den anden skal også trykkes lidt ned. Og så laver vi de 2 sidste nu. Og dem, de laver vi faktisk på en meget speciel. Vi tager sådan her. Men nu gør vi sådan her. Og så presser vi lige den lidt ned først. Og så presser vi den sådan her ned. Nu skal man se. Så mangler vi lige nogle tænder til den. Hvad er det, det forestiller? Det skulle forestille den der hedder... Pac-Man. Hvad er det? Ikke den der? Ja, det er det. Det er Hvad er det for Pac-Man. en? Kan du vise det med hænderne igen? Det er Pac-Man. Pac-Man. Ja. Ja, og det går jo godt. Ja. Så er vi jo spændt på, hvad der skal på den sidste. Hvad var det, den fik der i ansigtet? Øjne. Øjne, selvfølgelig. Vi tager lige og vender den, så vi kan se den her overfra. Så vender vi også den her. Yes. Så vender vi også den her. Ja. Men nu gør vi noget anderledes med den helt sidste. Vi har flaget den helt ned. Ja. Så det ligner en mega kæmpe pizza. Ja. Og kan I gætte, hvad jeg siger nu? Vi skal lave en mini pizza. Nu skal vi til at blive færdige, fordi at, den her video, den er i snart 10 minutter. Det er stadigvæk en super fed trøje, du har på. Må jeg se jer sammen? De samme trøjer. Ja. Far som søn. Så lige, så.
Du skal snart lave dit, Hjalmar, så det kan komme ind. Du kan få noget mad. Jeg tror, du kan komme med. Har det været hvad? Hvorfor skulle jeg være i bad? Hvorfor var det, du skulle det? Det ved jeg ikke. Det snakkede vi om, du skulle ikke op. Hvorfor skulle jeg det? Kan jeg ikke huske. Det skal du bare. Du trænger til at komme i bad. Og så er vi faktisk næsten færdige med den sidste. Må vi lige se den? Må vi lige se den sidste, du spiller hænderne? Jamen, jeg kan ikke godt. Nå, okay. Hvad skal vi lave af det her, Jan? Det er mit. Skal vi lave et Hvad var det bare, han stillede af spørgsmål? Jeg ved ikke. pølsehorn Han spurgte, hvad skal du have ud af den? Pølsebord. Okay, med, men du skal ikke pæn, ikke? med pepperoni i? Hvor man kan det? Så gør man sådan her. Så gør man sådan. Yes. Og så er vi faktisk Ja, færdige. se alle de her små, fantastiske med bidder. hapser. Det var Hapser, ja. hapser. Prøv at se den der ret sjov. Kapsler. Og de kommer faktisk i brug sådan lidt. Tak Så, skal du nå, ja til det. Ja, publikum er vilde. Hjalmar? Hej hej.